Sove, ja. Baby. Baby, ja. Øre. Hvor er øre henne? Hvor er øret henne? Der er øret, ja. Bil. Bil, ja. Doktor. Traktor, ja. Hvor er hovedet henne? Der er hovedet, ja. Hvor er maven henne? Der er den store mave, hva'? Hvor er navlen henne? Der er navlen, ja, det er rigtig flot. Skål, ja. Hvad står der her? Æble. Ja, æble. Og mælk. Med Ja. ko. Ko, ja. And, ja. Hus. Hus, ja. Seng, ikke også? Hvor er sengen henne, Katilla? Der er sengen, ja. Sengen. Arms up. Dygtig. Ud. Ud,